Fint. Nej, der var god. Det var god. Lige op, lige tilbage. Den går lidt, prøv at se, du slår sådan, ikke op, så kommer det hen, der skal gå på plads, så sætter det ikke. Derefter, der skal sådan. Så tilbage igen. Det kan ikke være nærmere, kan den? Hvad det er så? Og så. Ja, gør det lidt mere stille og roligt. Men det er resten. Ja, sådan. Ja, og så. Den kører fint, den der. Den får ikke ingenting. Den går lige sådan, det skal. Sådan, og så. Ja, sådan her nu. Ja, den var god. Ja. Fint. Kan du huske det der med rulling, at du skal rulle dig ikke op? Bare slå op med den der, og så. Sådan her. Ja, så gør jeg sammen, så ruller du ned. Og så slå op. Okay. Ja. Og så. Godt. Og så. Fint. Det er godt med den der. Ja, det tror jeg. Vi gør det. Stille og roligt fast om. Altså, jeg skal sige, Ja. så skal jeg ned der. Og så. Ja. Okay. Fint. Så. Ja. Ja, det er godt, det er. Og så. Nu slår du 1, 2. Fast med den her, så med den der. Okay, sådan. Okay. Sådan. Kunne du se fejlen så? Ja. Den var helt herinde, var den ikke? Jo. Godt. Bare så du kan selv se fejlen, ikke? Ja, så. Stå stille der. Stå stille der. Kom igen. Den giver en smule lidt. Kan jeg slå 4? Ja. 1, 2, 3, 4. Ja. Først indtog, ikke? Og Ja. den først indtog, og så tænk lidt smule, og så indtog igen. Okay. Ja, igen. Og så nu 4. 1, 2, 3, 4, og så. Sådan, og så ingen der. Sådan, tilbage, ja. Nu slår vi kun 4 hele tiden, okay? Og så 4. En til. Igen. Godt. Og så. Det er flot, det der. Fint. Flot. Og så kan vi. Kæft, man, hun blev bare sådan. Det går godt frem nu.